Goddag, damer. Jamen altså, nu skal I bare høre her. Jeg er simpelthen ikke spidset i det, og selvfølgelig. Jeg har hørt det hele. Og hvad har du så hørt, Bisse? Nå, pas så roligt, piger. Nå, hvis I vil have min hjælp, så lad jeg godt sige noget. Til hvem? Til jeres farmedal. Og hvad er det så, du skal have hjælp med? Jeg har hørt det hele om de to identiske halsbånd. Nå. Jeg vil gerne hjælpe jer. Og hvad vil du tænke at gøre det? Ja. De hyrede sig. Bare kro. Ej, hvor fedt! Ja! Hold så dem. Ej, bare lige bare høre en fantastiske nyhed. Vi har fundet en spåkone. Ja. Det lyder fint, mine piger. Hvad er det for et spørgsmål? En vi fandt ud i skoven. Ja. Eller hun kom hen til os. Ja, dejligt. Jamen, det lyder da meget fint, mine damer. Kan vi ikke høre hende? Altså, hvorfor tror du, de kom? For sukkersakskylden? Ja, det ved jeg ikke rigtig, mine piger. Det lyder ikke lige. Far! Okay, jeg skal se, hvad jeg kan gøre. Hun skal hyse i dag. Jeg skal prøve så godt, jeg kan. Far! Okay, hun kommer senere i dag. Hun kommer nu! Okay, så lad komme nu, altså. Tak, far! Hvad så, spåkone? Du lovede at hjælpe os i dag. Ja. Selvfølgelig. Ja, nu skal I høre. Jeg har 2 identiske halskæder til jer. Hvor er de? De er lige her. Ej, de ligner fuldstændig vores søsters. Ja? Vi kan bare beholde den her. Nej. I skal bytte dem ud med jeres søsters. Hvorfor? De er mere værdifulde. Nej, hvor er det? Ja. Total. Det er godt, mine piger. Far, det er simpelthen, vi har fået! Ja, og jeg er med af din mammas søs. Hvor har I fået dem fra, mine piger? Spåkonen. Er de bare smukke? Jo, de er vel fine nok. Er det bare fordi, de er lige så kønne som søsters? Ej, de er fuldstændig identiske. Det ved jeg godt. Tillykke med dem. Hvor er det bare vimmert, jeg har det dårligt, altså. Ej, det er helt slører for mine øjne. Ej, jeg tror det... Ej, det er sådan, jeg næsten ikke kan se. Kan du tage lidt højere? Sagde du noget? Nej, hvad? Ej, helt ærligt. Åh, jeg har det dårligt, mand. Ej, jeg har det altså virkelig dårligt. Come on. Det er næsten ligesom, at det gør helt ondt i hjertet.